Lidt længere frem. Lidt længere frem. Sådan der. Skal du ind i højre side? Nej. Nej, du kan se, der er så meget kø, at de holder stille derinde. Ja. Okay, så er der altså meget kø. Ikke bremse, ikke Nå, bremse. ikke bremse. Jo. Jo. Havredning. Nu. Ja. Kom. Jeps. Du har set i bagspejlet. Har du set, at han har overtaget det? Ja. Jeps. Og så bare væk med det. slippe Jeps. Hold kæft, en masse bil. Fjerde vil jeg nok nærmest. Er du ikke i fjerde nu? Ja. Jo, behold den bare i fjerde. Fordi du ellers kan du ikke accelerere. Lige efter bog. Okay. Okay? Ja. Er det fodgængerfælde, ikke? Jo. Ja. Videre. Tryk, han trak ind foran os der, hva'? Kobling ud. Ud helt ud med koblingen. Og så speeder. Og skift igen. Og hvor hurtigt må du køre her? Hurtigt. Altså, du kan du se det? Kan du se, hvor ubehageligt det er? Og det er muligt, man kan tage den med 50, men lad være med det, ikke? Den kommer lige her. Det er altså rimelig bløde, ikke? Prøv at se en bagrute nu, kan du se, at den... Ja, den er lidt. Okay? Ja. Var du med på den lille detalje her? Jeg så det godt lige ja, til sidst, men ja. yes. Var hun til fare? Ja. Ja. For hurtig fremkørsel mod ubetinget vigepligt.